Disse er uhyggelige tider, vi lever i. Overalt opstår der uroligheder siden krigen. Siden Joe Biden forsvandt. Mod vest har Tristan Joe Biden Clapton, den anden den sande, taget USA i Bidens sted. Han forsøger forgæves at bekæmpe mørkets fyrste, hans egen dobbeltgænger, som har overtaget Europa, samt store dele af Asien. Krigen fortsætter, og det er blevet åbenlyst, at denne krig er det endelige opgør mellem Blues og den onde Teknodak. Slaget ser tabt ud. Kun Joe Biden kan redde os nu. Joe Biden, hvor må du kunne gemme dig nu? Jeg har ikke drukket kaffe i 2 dage. Jeg må finde dig nu. Giv mig et tegn. Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden. Næh, se engang en lille landsby. Her kan jeg få kaffe. Goddag, mit navn er Tristan. Hvem er du? Goddag, jamen, mit navn er Triste. Hør, er det kaffe, du har i den flaske? Nej, det er ikke kaffe. Hvorfor kommer du her i krigstider? At komme indenfor og gemme dig? Okay. Jamen, så gør jeg da det. Du kan sove, hvor du har lyst. Jeg laver dig til en kop godnat kaffe. Vi har også musik. Kan du lide Teknodak? Føj for den lede. Nå ja, enhver mand har vel sin smag. Så længe du ikke er til blues, så går det vel nok. Nej, jeg hader blues. Og Joe Biden. Selvfølgelig. Nå, jeg synes, vi skal gå i seng. Tak for kaffe. Mi. Joe Biden, hvor er du? Dame mamma, du har former som ingen anden. Kom og rock min verden. Stop en halv, Trist. Obama. Jeg har ikke bragt dig hertil, for at du kunne savle over din drømme Fender-guitar. Undskyld, Obama, jeg mener HR præsident, eks-præsident. Undskyld, hvad kan jeg gøre for dig? Kom med mig, Tristan. Jeg har meget at vise dig. Tristan, for det første. Jeg kan forstå, at du løj over for den anden Tristan. Du ved, dette er ukristent. Lad det ikke ske igen. Selv når det kan redde dit liv, må du ikke lyve. Undskyld her, ekspræsident Barack Obama. Det er okay, Tristan. Hør nu godt efter. Vi har ikke meget tid. Joe Biden er blevet fortabt et sted mellem himmel og jord. For at bringe ham tilbage, må du opsøge den fortabte Tristan dybt inde i skoven. Nå, jamen okay, her ekspræsident Barack Hussein Obama. Hvad gør jeg, når jeg finder ham? Det ved jeg godt nok ikke. Gå nu, Tristan. Din tid er kommet. Nej, Obama. Halli halløj, hvad sker der? Hov, vent. Hvem er du? Hvor er Obama? Obama. Alle ved, Obama har været forsvundet i 8 år. Hvad mener du? Undskyld. Hej, Tristan. Jeg havde bare en mærkelig drøm. Jeg bliver nødt til at gå nu. Er det kaffe, du har der i din flaske? Nej, det er ikke kaffe. Mange tak for hjælpen, Tristan. Farvel, og du må undskylde, jeg løj. Det skal ikke ske igen. Det var en fornøjelse, Tristan. Hov, hvad mener du med, at du løj? Farvel. Joe Biden. Spøjs type.